Der er bundfald i min pano. Jeg ved ikke, om det er noget, I kan desinficere jer med. Men nu har I jo sunget så godt med på de her gamle klassikere, så hvis I også kunne synge med på et helt nyt nummer, kunne det ikke være meget sjovt? Altså, der er tårer i min tequila, og der er bundfald i min pano. Og så har jeg jo fede Finn og Funny Boys til at bakke mig op her. Ja, vi har glædet os. Godt. Skal vi starte? Til Pernod, til Pernod. Så jeg ved ikke, hvor jeg skal bo.